Men i den her sæson, Aldo, hvem slutter højest? FC København eller Brøndby? Jamen, det skal der meget til for, at FCK ikke slutter markant højere end Brøndby, fordi styrkeforholdet er markant i FCKs favør. Så det går jeg klart ud fra, at FCK gør. Men tror I, Brøndby-fans og ledelser og træner osv., de ser sådan på det, Flemming? Ja, det tror jeg faktisk. Nu læste jeg en artikel også, hvor Jan Brøndbys bestyrelse var ude at sige, at FCK var langt foran, og det er jo selvfølgelig også at tage presset lidt væk fra egen klub, men altså det er også sådan, at FC København har været dominerende og er dominerende på alle parametre i forhold til hen spillere. Enig, Stig. Fordi jeg tror, at der er nogle af Brøndbys fans, der måske nok baseret på sidste sæson, har en eller anden forventning om, at så stor skal afstanden heller ikke være længere. Nej, men jeg tror i og for sig heller ikke, afstanden vil være så stor. Vi ser jo også et FCK-hold i dag tabe til et velspillende Hobro-hold. I hvert fald godt organiseret Hobro-hold. Og vi kommer også til at se FCK tage flere af sådan nogle kampe. Vi så også, hvor svært de havde ved det sidste uge at spille i Vestjylland. Det bliver ikke bare lige, og det er ikke bare lige at slå de andre hold. Så jeg tror, at vi kommer til at stå uge efter uge igen i den her sæson, og så må vi æde det, vi sagde i sidste uge, fordi at vi kan også sige, at Brøndby har lige været i Hobro, og der var vi også ude med riven efter Brøndby, ikke? Nu er det så FCK, der Jonas han får krammen på, ikke? Jeg tror, at det bliver en meget tæt liga. FC Midtjylland blander sig også deroppe igen. Altså, så det er ikke bare lige at sige, at der er nogen, der rykker afsted. Jeg tror ikke, for en gang skulle ikke give alle det ret. Jeg tror ikke, FCK de bare siger farvel og tak, og så stikker de her. Det kan jeg slet ikke huske, at sagde, Stig, at de bare rykker afsted. Du spurgte, hvem der ender øverst, og det tror jeg... Men du sagde, at der ville være stor afstand imellem holdene. Jeg kan så sige alle nu, at hvis kampen den bliver spillet færdig, der Brøndby vinder, så er der 3 points forskel mellem FCK og Brøndby efter 4 runder. Der er spillet 4 fodboldkampe. Ja. Nu ser vi på det lange sigt, og der skal man bare huske, om det var fordi Brøndby vækkede en lidt slumrende kæmpe i FCK. Men når man ser på, hvad FCK har ageret med på indkøbssiden i den her sæson, jeg følte ikke enig i oplægget om, at Brøndby har handlet markant ind i det her oplæg til sæsonen. Man har handlet 2 yngre spillere ind, som er købt ind til det lange. Sigt Frederik Simp på midtbanen og Razzani op foran. Det er også unge spillere, der ikke købt den der styrkelse ind af det etablerede niveau i Brøndby. Og det er det, jeg tror er Brøndbys problem. Brøndby har sagt fra dag 1 af i den her nye æra, man bygger et ungt nyt hold op, og det er man blevet ved med i sit indkøb i den her sæson. Og Brøndby vil have stor udsving i sit spil. Det vil man se i år også. Brøndby bygges til om 2-3 år. Jonas, vi skal lige have dig med på banen her, fordi du har jo lige mødt begge hold og ser dansk fodbold, i hvert fald Superligaen, med friske øjne. Hvem ser du som det kommende stærkeste hold af Brøndby og FC København? Jamen altså kommende, altså på den lange bane, der kan jeg rigtig godt se en god tegning ud i Brøndby. Det er nødt til at sige. Altså jeg er jo på den her RP-uddannelse, som man jo skal have for at være en del af trænergruppen i Superligaen. Og der går jeg på den her uddannelse sammen med Claus Nørgaard, og kender ham fra altså assistenttræneren derude. Og har kendt ham fra før i tiden, også i omkring Midtjylland. Og det vi snakker om, og den måde, som de får bygget det op stille og roligt ud, og får nogle markante, også som der bliver sagt, nogle unge spillere til, det kommer til at give sig til syne, når vi kommer længere hen. Men lige nu, og lige i dag, der er FCK stærkere. Men jeg vil nok sige, at hvis de får det der til at hænge sammen derude med de individualister, de har, så kommer det til at se rigtig spændende ud. Måske allerede bare om et halvt års tid. Allerede om et halvt års tid, måske Brøndby et rigtig stærkt hold i forhold. Du er den der opponerer du med det samme. Jeg opponerer også, fordi jeg synes, det er måden, man køber ind, er forskellige i de 2 klubber. Her i FC så lad os tage fat i spillertruppen og indkøbe. Jeg synes, man køber ind internationalt her til bundlinjen, og man i Brøndby en gang imellem køber ind til romantikken for publikums skyld. Og der kan jeg kan se på det, hvad de køber ind her. De køber ind til Amata i midten til at stoppe de der omstillinger. Man køber for Antonsen hjem til også og forstærke for sig, at Sanka kommer hjem. Og så krydder man så lidt med de der spillere, som også har den individuelle klasse. Men ude i Brøndby, der er det mest den individuelle klasse. Razzani, Elmander og så lidt Sam Berg og Sirkon, og han skal ikke ind og støtte så meget på nuværende tidspunkt. Men det er lige der, hvor Brøndbys ømme punkt er. Hvis de har et forsvar, der er så nemt at have at gøre med, så udvikler de sig heller ikke frem i banen.